Ideen med den nye kandidat, det er simpelthen at lave en skarpere profilering af musikvidenskab. Det vil typisk forbinde kandidaten i musikvidenskab med sådan jobmæssigt, det er, at man kan blive underviser, f.eks. i gymnasiet osv., men der er også et stort andet arbejdsmarked for musikvidenskabskandidater, og det er det, vi har rettet den her nye kandidat imod. Altså, jeg synes, det er fedt, at det teoretiske bliver akkompagneret med meget praktisk arbejde. Altså, vi får lov til at lave en masse musikproduktioner i forskellige fag, som vi så efterfølgende får lov til at bruge de teorier og de tekster og emner, vi har arbejdet med, på ligesom at analysere det, vi selv har lavet. Vi har mange gæsteforelæsere på den her linje, som kommer fra forskellige steder i erhvervslivet, og det er med til at sådan spore en lidt ind på, hvor man måske kunne forestille sig at se sig selv i fremtiden. Altså, jeg synes, at kandidaten er rigtig god til at sætte fokus på, hvordan musik bliver brugt på rigtig mange forskellige måder i vores hverdag, og ikke bare de sådan gængse ting som filmmusik eller som udøvende teater, koncerter osv. Men for eksempel, at der også er musik i et supermarked, at der også er lyd og dermed musik i for eksempel den vej, der går herude, eller på Rådhuspladsen i København, eller på Strøget her i Aarhus. Og den måde at tænke musik på som noget, der favner endnu bredere, det synes jeg er helt vildt spændende. Der er forskellige områder, man kan arbejde med musik på den nye kandidatlinje. Det kunne fx være vores personlige brug af musik, og hvordan det har noget at gøre med vores identitet. Hvad det er for en type musik, vi lytter til. Et andet område, man kan arbejde med musik i, kunne være musik og branding. Meget bredt forstået. Og endelig så er der også den musik, der er i den hverdag, vi befinder os i. Det kan være musik i supermarkedet, musik i træningscentret. Der er lyd og musik alle vejen.